Jeg hedder Daniel Nørgaard, og jeg er sognepræst i Sankt Ansgars Kirke her i Bredgade. Og jeg vil gerne tage nogle spørgsmål op, som er kommet frem i medierne, særligt i et videoklip på YouTube. Og noget af det, jeg synes er vigtigt, når vi taler om seksuelle overgreb, er, at vi også tør tage ansvar som kirke. At vi ikke bare giver skylden på et eller andet komplot udefra, men at vi tør kigge indad og sige, at der er mennesker af kød og blod, som er svage, har begået fejl, og også kan stå til ansvar for det. Altså, vi må se på synden som en realitet i kirken, som kan ramme enhver, og når vi har oplevet de her seksuelle overgreb, så er det også en omvendelsesmulighed generelt for kirken, for at se, om vi har en forkert attitude, om vi er blevet for magelige. Det er typisk sket i lande som Irland og USA, og særligt i USA, steder, hvor der er mange katolikker, hvor kirken er magtfuld, hvor kirken har en stor autoritet, og hvor mennesker med svaghed har begået overgreb, som virkelig har været ødelæggende for andre mennesker. Jeg vil ikke gøre mig klog på alle baggrunde. Jeg er slet ikke ekspert i hvad der ligger til grund for pædofili. Jeg synes, det er vigtigt, at vi afventer. Her i februar kommer der til at være et større møde, hvor alle præsidenter for bispekonferencer i hele verden skal til Vatikanet, og hvor eksperter vil fremlægge også nye tal. Noget af det, vi virkelig har manglet, er, at Vatikanet kan fortælle os, i hvilke dele af verden kommer de fleste anmeldelser fra. Vi ved, at hver gang der har været et pædofilt overgreb, så skal man melde det også til Vatikanet, både til de civile myndigheder, men altså også Vatikanet. Og det kunne være godt at få at vide, hvor er det mest udbredt. Jeg har hørt statistikker om, at det første overgreb typisk bliver foretaget, når en præst har været præst i 15 år. Så det er altså ikke folk, der helt fra start har haft som plan at begå de her overgreb, men på et eller andet tidspunkt i løbet af sit præstekald møder en træthed, et eller andet frustrationer, som får ham til at søge egoistisk tilfredsstillelse, uden at se, at der er et menneske foran ham. Så der er en masse ting, vi bliver nødt til at tage op, men det er farligt at give en eller anden udefra kommende magt skylden for de overgreb, der foregår i kirken. Noget af det, der bekymrer mig allermest, det er, at der i kirken går en masse rygter, en masse historier, som bringer stor forvirring og får folk til at miste tilliden til kirkens ledere og til at miste modet som kristne. Og hvis der er noget, der er ukristeligt, så er det at være mismodig og modløs. Vi får gang på gang at vide, at Jesus har sejret, Jesus har magten, og helvedes porte skal ikke kunne overvinde kirken. Og nogle af de her teorier, de bringer utrolig meget forvirring. Og netop i dag, som er den 2. februar, er det dødsdagen for en tysk jesuit, som blev slået ihjel af nazisterne den 2. februar 1945. Han bekæmpede nazismen. Han var i en tid, hvor kirken virkelig led, og hvor man kunne have mistet modet. Og inden fra sin fængselscelle, der fik han skrevet nogle smukke meditationer, der blev smuglet ud, hvor han fortæller om, hvor vigtigt det er at som kristen at blive ved med at holde modet oppe, og vi kan ikke regne med, at kirken vil blive besejret. Så teorier om, at kirken er infiltreret, teorier om, at paven er antikrist og alt muligt andet, man finder, det kommer ikke fra gode mennesker. Det kommer fra djævlen selv, som vil skabe splittelse og tvivl i kirken. Og det må vi aldrig give efter for. En helt konkret teori, som skulle fortælle, at vi ikke kan stole på kirkens ledere, at den er infiltreret, den er bragt i flere amerikanske medier. Og der citeres en amerikansk kvinde, som har levet. Hun hedder Bella Dodd. Hun blev født i 1907, opvokset i USA, og blev medlem af Kommunistpartiet der. Hun var meget engageret i årtier, og så forlod hun det kommunistiske parti i slutningen af 40'erne og genindtrådte i den katolske tro. Hun, Bella Dodd, har stået frem flere gange og fortalt om kommunistiske planer om på en eller anden måde at påvirke det amerikanske samfund. 2 gange har hun været med til høringer i det, der hed The Committee of Un-American Activities, som repræsentanternes hus i senatet stod bag for ligesom at afklare, hvad har kommunisterne haft gang i. Og der fortæller hun ingenting om infiltration af den katolske kirke. Det er rigtigt, hun er blevet citeret for det. Folk står frem og siger, at det har hun sagt. Men man kan faktisk finde på nettet udskrifter af høringerne fra 1953, læse det hele. Og det eneste, hun taler om, det er, at skolevæsenet, især forskellige skoleforeninger, har været påvirket, og hvordan hun har været med til den slags.
Hun har skrevet en bog, som hedder School of Darkness, som handler om, hvordan hun er blevet optrænet til gennem kommunisme at påvirke det amerikanske folk, og heller ikke der taler hun om en infiltration af den katolske kirke. Til gengæld så kan man faktisk finde klip af folk, der står og citerer hende for alt muligt. For eksempel, at hun har rekrutteret 1100-1200 kommunistiske, amerikanske, fortrinsvis homoseksuelle, som skulle blive katolske præster for at nedbryde den katolske kirke moralsk indefra. Altså en fjende udefra, som med falske dåbsattester er indtrådt. Der er en masse spørgsmål, der burde melde sig, som burde få en til at overveje, om det er en sand historie. For eksempel så var Stalin selv meget imod homoseksuelle. Han indførte strengere love, end der var i forvejen i Sovjetunionen. Det var ikke et tidspunkt der i 20'erne og 30'erne, hvor hun skulle have gjort det, at folk stod frem og talte om, at de var homoseksuelle. Man kunne undre sig over, at ingen er stået frem efterfølgende har fortalt, jeg var med på den, eller nogen er blevet afsløret. Så det er en historie, der er svær at tro på, men den er endegyldigt blevet afkræftet ved, at man har hørt Bernadotte selv fortælle. Der er en amerikansk, nu 95-årig dame, Alice von Hildebrandt, som står frem og siger i 2016, jeg har hørt Bernadotte sige, at de her mænd blev rekrutteret til den katolske kirke. Så hun har været til et foredrag, hun siger, at det var til en høring, et stort foredrag i Orange i Californien, så hun har hørt det sammen med en masse andre. Det er bemærkelsesværdigt, at ingen medier bragte den nyhed, at den katolske kirke ikke reagerede på det, fordi Bernadotte var troværdig, folk agtede hende højt. Og det er lidt mærkeligt, at man ikke så prøvede at opklare, om det var sandt, og prøve at afsløre de her 1100-1200 præster, som nu fandtes i den katolske kirke. Grunden er, at det aldrig er blevet sagt. Det er den her ældre dame og andre, som gerne vil have en historie om infiltration, som måske husker dårligt. Fordi vi har et lydklip, hvor Bernadotte under et foredrag bliver spurgt, om der er kommunister i kirkerne, om der er en kommunistisk infiltration among the clergy, og i The National Council of Churches, som var en forening, en økumenisk forening for fortrinsvis protestantiske kirker, hvor den katolske kirke ikke var med. I kan høre med her, fordi vi har et lydklip, så hør Bernadottes egen stemme svare på spørgsmålet om the clergy, om klerikerne, altså om præsteskabet, er infiltreret af kommunister. Are there communists in the clergy and then in the National Council of Churches? Well, I'm not a member of the National Council of Churches, so I can't answer that question. But I will say to you that as a member of the Communist Party, I did know of the fact that the party subsidized hundreds of young men to go into the ministry. Now they went to the more liberal churches, when I say liberal churches, those where the minister could achieve his position in a very brief time, rather than in a long period of time. In other words, there were certain schools for the ministry where they could achieve their job in, let's say, a year or two. And the Communist Party did subsidize these people because when they came out of those institutions, they were capable of making speeches. They took the social doctrine, the doctrine of feed the hungry, help the poor, which in itself is good. But if that is all that we are interested in, spiritually, we are doing what the communists want them to do. En af de historier, som belaster Pave Frans, som bliver bragt frem gang på gang, det er, at en tidligere nuntius, altså en udsending for paven i USA, der hedder Carlo Maria Vigano, han var nuntius fra 2011 til 2016 i USA. Vigano har i august sidste år udtalt sig meget kritisk, ikke kun om Pave Frans, men om en masse embedsfolk, kardinaler, biskopper i Vatikanet, som på en eller anden måde har set igennem fingre med, at man har vidst, at en kardinal, den tidligere kardinal af New York, McCarrick, havde homoseksuelle forhold. Han havde forhold til præstestuderende og andre. Der har på intet tidspunkt været anklager om pædofili mod McCarrick. De kom først i sommeren 2018. Det hørte man om først, da Vatikanet meldte ud, vi har fået anklager, og vi har nu forbudt McCarrick overhovedet at optræde offentligt. Han skal være i et kloster, trække sig tilbage i bøn og bod, og så vil vi vurdere hans sag yderligere og se, om han eventuelt skal reduceres til lægmand. Men man trak kardinaltitlen fra ham, og det er altså noget, der
næsten aldrig sker. Jeg tror, det er sket en gang før i kirkehistorien, at man har sagt, at den her kardinal er ikke længere kardinal. Så man har været så konsekvent som nogensinde før mod McCarrick, men afventer så en opklaring i, hvad der er sket. Men Vigano, den her udsending fra paven, som gik på pension i 2016, han henvender sig til Pave Frans, siger, at han bør gå af, hvis han har kendt til det her. Og så kommer han med en masse gisninger om, hvor meget Pave Frans må egentlig vidste. Han siger, at jeg har selv fortalt ham om det, men han overser, at Vigano ikke var særlig vældigt i Vatikanet. Der er mange grimme historier om Vigano. Det her skal ikke blive til mudderkastning, men det er værd at nævne, at han tilbage i november er blevet dømt af en italiensk domstol for at have snydt sin bror for 1,8 millioner euro. De har en familieformue på 20 millioner euro, som Vigano, altså Carlo Maria Vigano, var ansvarlig for at administrere, og alle indtægter har han selv beholdt. Der har været en lang strid imellem de to brødre, men det forhindrede ikke Vigano i, da han i 2011 blev udnævnt til nuntius i USA, at sige til paven, det kan jeg ikke. Jeg bliver nødt til at blive i Italien for at tage mig af min bror. Hans bror bor i Chicago, boede også dengang i Chicago, og de var ikke på talefod. Så han har altså forsøgt at undgå at tjene pavestolen, som han var sat til at tjene, med en løgn. Og der er mange andre af de udsagn, han kommer med i en 11 sider lang skrivelse mod blandt andet paven, som er blevet tilbagevist. Han siger for eksempel, at han blev sendt til USA med en klar fordømmelse af McCarrick, og han skulle fortælle ham, at han ikke måtte optræde offentligt. Det er sandt. Det er sandt. Der har været en mundtlig formaning imod kardinalen, men ikke nogen sanktioner. Man har ikke haft en officiel dom, fordi man dengang vurderede, at vi ikke kunne vide, om beskyldningerne var sande, men der var så mange, at det var bedst, han holdt lav profil. Så det har han sagt til McCarrick. Men få måneder efter har han stået til en officiel kongres, hvor han skulle holde en tale og lovprist McCarrick og sagt, at vi elsker dig alle sammen. Og det vil vi også linke til et videoklip, som man kan se. Der findes flere lejligheder, hvor de har været sammen, hvor der er blevet taget billeder sammen. Og selvom Vigano altså siger til paven, du burde have taget afstand fra ham, så har han ikke selv gjort det. Og han har jo, hvis det er sandt, at han vidste så meget om McCarrick, så har han altså også vidst mere, end paven nogensinde har fået at vide. Så Vigano er svær at stole på. Men han har nok en pointe. Altså, vi bliver nødt til at sige, at det han rusker op i er, at der har været synder inden for kirken, som man ikke har handlet konsekvent nok overfor. Og de synder er især sket i fortiden. Han nævner et hav af ansatte i Vatikanet, som på en eller anden måde har set igennem fingre med anklager mod McCarrick. Mange gør Vigano til en helt og siger, at han vil rense kirken, og han er ved at rydde op, og paven er en af de syndige. Det er folk, der i forvejen ikke kan lide Pave Frans måde at være pave på, som ønsker et andet lederskab i kirken. Men det er altså meget, meget svært at skulle tage Vigano i sig selv alvorligt. Og så siger mange, at paven skylder at svare på de her anklager. Og det er ikke sandt, at paven ikke har svaret. Nogen siger også, at paven burde igangsætte en tilbundsgående uafhængig undersøgelse af det. Der er sket det, siden Vigano skrev sit brev, at paven få timer efter på vej hjem fra Dublin i et fly har udtalt sig. Han blev konfronteret med de her 11 sider og sagde, jeg har lige nået at læse dem, men så siger han, jeg vil ikke sige noget om det nu. Jeg vil vise tillid til jeres journalister og overlade til jeres journalistiske gravearbejde at finde ud af, hvad man skal mene om de her anklager. Hvad der er op og ned. Det kan I selv finde ud af. Men så svarer paven også. Og hvis I så stadigvæk har spørgsmål, så kan det være, at vi kommer tilbage, og at jeg så vil komme med svar. Så paven har ikke sagt fuldstændigt, jeg vil ikke svare et ord på det. Sidenhen, så har en af de kardinaler, som Vigano sagde, han godt kunne lide indtil kardinalen, han hedder Ulé, og er formand for bispe, hvad kan man sige, den kongregation i Vatikanet, som står for biskopper, udnævnelse af biskopper. Kardinal Marc Ulé har sidenhen gået ud og kommet med et svar, som på mange måder opklarer nogle af de spørgsmål, Vigano han stiller. Han opfordrer Vigano til at komme frem. Han gemmer sig, man ved ikke engang, hvor han bor, og at være lydig mod paven. Han har aflagt en ed mod, at han ikke vil røbe hemmeligheder fra sin arbejdstid. Og Ulé har svaret, men Vatikanet har også udtalt, at der vil komme en tilbundsgående undersøgelse af, hvad der er sket, hvad er det, der har kunnet få McCarrick til fortsat at blive promoveret, fordi han startede som hjælpebiskop, har så været biskop i vigtigere og vigtigere bispedømmer for at ende i New York og blive kardinal. Så noget er gået galt, det indrømmer man vil undersøge det, man vil fremlægge de her undersøgelser. Så paven vil gerne svare, men det, der er vigtigt, er at sige, journalisterne har lavet deres arbejde godt.
Og vi vil også gerne linke til engelske undersøgelser, som blandt andet en italiensk journalist, der hedder Andrea Tornielli, har lavet, hvor man punkt for punkt, år for år, siger alt, hvad vi ved om de her sager, og kan tilbagevise mange af Viganos anklager som urimelige. Tilbage står, at vi har et problem i kirken, at vi skal rydde op, at Vigano på den måde har ret, men det virker som om, han har sin helt egen dagsorden. Og det skal også siges, at det, han anklager paven for, det er han altså også selv anklaget for. Der er en uheldig sag fra 2014, hvor han har forhindret en undersøgelse af en ærkebiskop i St. Paul, Missouri, for at have haft homoseksuelle forhold. Og der skete det, at han skrev til de 2 hjælpebiskopper, at de skulle ændre undersøgelsens karakter, så kommissoriet ikke længere blev, at man skulle undersøge, hvad han havde gjort forkert, men hvad der var kriminelt. Det vil sige, homoseksuelle forhold, de er ikke kriminelle. Så hvis nogen havde noget viden der, så skulle det slet ikke med i rapporten. De her 2 hjælpebiskopper blev chokeret, skrev tilbage, kan det virkelig være rigtigt? Det kan du da ikke mene. Og han sagde, at de skulle slette deres breve, sådan at de ikke kan ses af offentligheden. Det vil sige, at han også forsøgt at skjule bevismateriale. Senere hen blev en ny undersøgelse lavet af den her biskop, som blev kendt skyldig. Og Pave Frans i 2016 har altså frataget den her biskop at være biskop i sit bispedømme. Han må også leve en tilværelse i bod og bøn, præcis som Vigano altså gerne vil have, paven gør paven også. Men det interessante er, her har Vigano været med til at dække over en biskop. Det interessante er også, at de har arbejdet sammen i Vatikanet, var venner fra 1980 til 85 har de arbejdet der, og han skulle åbenbart forsvare en ven, som han måske har betragtet som uskyldig, men alligevel så har han gjort præcis det, han anklager paven for.